Jonas er verdens pæneste navn. Hvis du ikke ringer til ham nu, så vil du måske ærge dig resten af dit liv. Hej, det er Jonas. Hej Jonas, det er Carla. Du kan vel bare komme efter skole? Du sminker på? Og Hej. hej. Er det så sjovt at bo på børnehjem? Nogle gange. Det er alligevel ret vildt, så meget ligner hinanden, der er din rigtige mor. Hvad så? Er det din nye kæreste? Gud, det er dig. Hvad sker der her? Jeg kan godt forstå, at du er ked af det. Jeg forstår ikke en skid. Du har en far og en mor, der vil gøre alt for dig. Du har da også en familie et eller andet sted. Du har en mor, der er født, og du ved bare ikke, hvor hun er. Har du ikke en dåbsattest eller et eller andet, så kan vi jo se, hvad hun hedder. Måske er den på kontoret, men jeg må ikke vide, hvem hun er. Kunne vi ikke prøve at få fat i den alligevel? Hvad laver I herinde? Vi skal finde Jonas' mor. Sikker på, at du har lyst til at finde hende? Du kommer fra Aarhus. Jeg tager med dig. Det synger faktisk ret godt. Har I vist jeres billet? Vi kan måske spørge Sporløs, om de kunne hjælpe os med at finde din mor. Hej. Hej. Hej, Katrine. Gæt lige, hvor jeg er. Helt ærligt, Karl, jeg har jo ikke en chance. Jeg er i Jylland med Jonas. Jeg tror måske godt, han kan lide mig en lille smule. Hvad er I ikke lidt for små til at være så sent ude? Vi kan ikke komme hjem.